Jeg vil vise, hvordan man kan aflæse kvartilsæt og tegne boksplot ud fra et grupperet observationssæt. Og jeg vil bruge eksemplet om aldersfordelingen på Læsø. Det eksempel har jeg brugt i nogle tidligere videoer og vist, hvordan jeg kan opstille en tabel og tegne histogram og sumkode. I en tidligere video fik jeg tegnet sumkurven for aldersfordelingen på Læsø, og den ser sådan her ud. Og nu er jeg altså på jagt efter kvartilsættet. Kvartilsættet består af tre tal. Lad os starte med at finde den nedre kvartil. Og den nedre kvartil, det er alderen på de 25% yngste Læsø-beboere. Så jeg starter altså med at finde 25%. Her har jeg 20. Der har vi 25%. Så skal jeg finde ud af, hvor gamle de 25% yngste er. Så det aflæser jeg på sumkoden. Sådan. Og her aflæser jeg cirka 37. Så nedre kvartil er 37. Det betyder, at den yngste fjerdedel af Læsø-beboerne er 37 år eller derunder. Så det første tal, altså nedre kvartil, det er 37. Næste tal i kvartilsættet, det er medianen, og medianen, det er for 50%, fordi nu vil jeg nemlig vide, hvor gammel er den yngste halvdel af beboerne på Læsø. Sådan en slags midtertal. Sådan. Det er cirka 56. Så halvdelen af befolkningen på Læsø er under 56 år, og halvdelen er over. Det var medianen. Så skal vi have den øvre kvartil. Det er 75%. Det har vi her. Og på samme måde aflæser jeg 75% kvartilen. Eller, ja. Ja, så jeg kan se, at 75% af indbyggerne på Læsø er yngre end 68 år. Og det må jo betyde, at en fjerdedel af beboerne er ældre end 68 år. Det var den øvre kvartil, jeg havde her. Så kvartilsættet består altså af tre tal, den nedre kvartil, medianen og den øvre kvartil. Så vil jeg gerne tegne et boksplot. Og boksplottet er i og for sig bare en grafisk illustration af kvartilsættet sammen med mindste observation og største observation, minimum og maksimum. For at tegne boksplottet har jeg brug for en tallinje. Den har jeg tegnet hernede. Og på den tallinje skal jeg have alder. Det vil sige, jeg skal have mine interval endepunkter stående hernede. Det er min alders akse her. Og der har jeg ikke brug for nogen y-akse, når jeg skal tegne et boksplot, fordi y-retningen er ligegyldig for boksplot. Og så skal jeg afsætte. Jeg starter med at afsætte kvartilsættet, så jeg finder nedre kvartil, det var 37. 37. 37, det er sådan cirka her. Og så laver jeg en streg ud fra 37. Det er ikke afgørende, hvor lang den streg er. Den skal bare være ud for 37. Hernede på aksen. Det var min nedre kvartil, og medianen er 56.
Den har jeg her. Så tegner jeg en ny streg. Og øvre kvartil er 68. Sådan cirka. Sådan, så har jeg mit kvartilsæt, og der tegner jeg en kasse rundt om. Eller en boks her, navnet boksblot. Og så skal den her boks have to haler. En hale i venstre side, som går ned til minimum og den mindste observation. Det er jo 0 år. Og den største observation, den er 100. Sådan. Så her har jeg mit boksplot. Og hvad betyder det her boksplot? Det betyder altså, at i den her del af boksplottet, det repræsenterer 25% af observationerne. 25% af observationerne, 25% af indbyggerne har alderen fra 0 til 37 år. Den næste del her, den repræsenterer også 25% af observationerne. Der er nemlig en fjerdedel af beboerne på Læsø, som er mellem 37 og 56 år. Og den her del repræsenterer den næste fjerdedel af beboerne, som er mellem 56 og 68 år. Og endelig den ældste fjerdedel af beboerne, som er fra 68 til 100 år. Noget af det, man kan bruge boksplot til, det er at sammenligne datasæt. Og her har jeg tegnet det tilsvarende boksplot for København, altså aldersfordelingen for København. Og der kan man jo tydeligt se, at befolkningen i København er yngre. Vi kan se, at halvdelen er faktisk under 33 år. Medianen, den er nemlig 33 for København. Og det vil sige, at hvor halvdelen af befolkningen i København er under 33, så er det kun en fjerdedel af befolkningen i Læsø, eller på Læsø, som er under 37. En anden ting, vi kan se, det er, at maksimum for København er større. Der er faktisk nogle enkelte københavnere, som er næsten 110 år gamle. Og noget andet, man kan se, det er, at øvre kvartil for København, den er næsten 50 år, 49 år. Men det er altså stadigvæk mindre end medianen i folk for Læsø. Så 3/4 af københavnerne er under 49 år, hvor det gælder, at halvdelen af folk på Læsø er ældre end 56 år. Så der er en væsentlig anden aldersfordeling i København og på Læsø.